Jeg ved, jeg har sagt det før, men nu siger jeg det igen. Jeg er så glad for at have mødt jer, og jeg er virkelig glad for, at I vil gøre det her sammen med mig. Og tusind tak for alle jeres gode mails og alle jeres forslag. Det har været en fornøjelse at planlægge den her aften sammen med jer. Det skal I vide. Tusind tak. Det bedste var, at Sara foreslog, at vi skulle have Jesus korsfæstelse med i aften. Ja. Jeg mente altså ikke konkret. Jeg mente symbolsk. Det var sjovt alligevel. Skulle vi ikke tage og åbne lidt mere op over for hinanden? Hvad med, om vi tager en runde, hvor vi hver især fortæller, hvorfor vi er her? Det var da ikke med i planen. Nej, det ved jeg da godt. Men derfor kan vi vel godt gøre det alligevel. Eller I synes måske ikke, det er en god idé? Min grund er en personlig sag mellem mig og Gud.